Jeg hedder Thomas Holck Eriksen. Jeg er 41 år gammel, og jeg er chefinstruktør i flyveskolen. Vi har en optagelsesprøve, hvor man skal have primært en matematisk og en sproglig forståelse. Og ellers så skal man bare være en sund, ung, velfungerende mand eller kvinde. Man kan sige, at der er mange fordomme om det at kunne blive pilot. Mange tror, og det ser vi desværre også ved skolerne og de forskellige studierådgivere. De tror simpelthen ikke, at det er noget, man kan. Man skal via militæret, og man skal være et supermenneske for at kunne gøre det. Og det er langt fra sandt. Ellers så havde jeg jo heller ikke siddet her som pilot, må jeg være ærlig at sige. Så et almindeligt sundt helbred. Og det er for øvrigt også et råd, jeg vil give. Det er at få lavet en helbredsundersøgelse, inden man hopper ud i det, så man ved, om man lever op til de krav, der nu er. Det handler jo meget om holdninger. Det handler meget om det menneske, man egentlig er, hvilket vi også lægger stor vægt på i uddannelsen. Simpelthen at forme individet til at blive en professionel pilot med den rigtige attitude og den rigtige holdning. Og det er det, jeg vil sige, kendetegner en god pilot. Jamen, det skal man af flere årsager. For det første så anvender vi den nyeste teknologi, både i form af klasselokalerne og i flyene, og også i simulatorerne, som vi bruger. Og igen, så har vi nogle rigtig dygtige og kompetente, engagerede medarbejdere. Og udover bare at være en skole, som uddanner piloter, så går vi rigtig meget op i at hjælpe vores kunder, altså elever og de nye piloter, videre ud i job. Det er egentlig så simpelt som, at vores nye piloters succes er vores succes. Jeg vil give det råd, at man uanset hvad, når man skal tage den her beslutning, det er en stor beslutning, så undersøg markedet, besøg de forskellige skoler, deltag i infomøder og sørg for at kontakte os. Vi sætter altid tid af til den enkelte i forhold til at svare på de spørgsmål, der måtte være om uddannelsen og om livet efter man er uddannet og selve jobbet som pilot. Men altså vigtigste råd af alle, det er at følge drømmen. Ellers så handler det allermest om at føle efter, om det her det er noget, man kunne tænke sig. Og så få en prøvelektion. Kom ud og prøve at flyve i en flyvemaskine. Men som jeg siger til de fleste, så er det voldsomt vanedannende, så det ender som regel med, at man gerne vil mere.